Hej og velkommen til Båndsalat. Jeg skal starte med at beklage, hvis jeg ser en lille smule træt ud. Det er fordi, jeg er ualmindeligt træt. Jeg har været meget tidligt op i morges, eller det vil sige, at jeg gik ret sent i seng, og så stod jeg op klokken halv syv. Så det er ikke blevet til super mange timer søvn for mit vedkommende. Men det er der en grund til. Jeg skal ud at rejse i morgen. Det er der, min store tur starter på 5 uger, som jeg har blogget om et par gange med god råd til. Og fordi jeg er studerende og er nærerøv og kan lide at spare, så har jeg taget et billigt fly. Og for at få et billigt fly, der er der nogle tricks og tips, man skal kende. Det beklager jeg, der blev lige byttet om på i-lyderne. Som sagt, jeg er lidt træt. Altså for det første kan man jo gøre det oplagt at enten tage et morgenfly eller et sent fly. For ved at gå uden om de her behagelige tidspunkter, så man for eksempel ikke behøver at ankomme efter, man egentlig gerne vil være i seng og stå op før nogle normale mennesker har åbnet deres øjne. Hvis man tager tiderne derimellem, altså hvis man flyver kl. 12 om formiddagen eller kl. 3 om eftermiddagen, så er det dyrt, fordi det er der, det er rart at komme ud i lufthavnen. Men hvis man tager de her morgenfly fra ved sådan 6-7-tiden og aftenflyene ved 9-10-tiden, så er det altså flere 100 kroner billigere. Og det er også her tit, at lavprisselskaberne har deres afgang, for det her, de kan få luftafgangstider. Jeg ved ikke helt, hvad ordet er. Få tilladelse til at lette, tror jeg, man skal sige. Jeg flyver med Norwegian i morgen. Jeg har fløjet med dem før. De er udmærket på vejen. Jeg flyver med EasyJet. Jeg har aldrig fløjet med sådan en fancy selskab som SAS eller Emirates Airlines. Det vil også være ret vildt, hvis jeg har dem. Jeg har kun fløjet med lavprisselskaberne. Men altså, jeg har aldrig fløjet uden for Europa. Jeg tror, hvis jeg skulle flyve til USA eller noget, så ville jeg muligvis investere i et lidt bedre fly. Fordi altså, man kan godt mærke, når man vælger et lavprisselskab, og det skal man være opmærksom på. Nu er jeg lige omkring 1,62 høj, så altså mine ben, det fylder ikke så frygtelig meget, og jeg kan folde mig ret meget sammen, fordi jeg er hypermobil. Det er nu ikke noget, jeg under at gøre. Jeg kan heller ikke anbefale til folk at satse på at lege slangemennesker op i flyet. Det kan godt blive en rigtig ubehagelig oplevelse, men altså, det er bare for at sige, at jeg behøver ikke så meget plads i et fly, men min kæreste, han er knap 2 meter høj, og han kan godt mærke, når vi vælger lavprisfly, men heldigvis er han næsten lige så nær som mig. Det er der ikke rigtig nogen, der er, men han har det hårdere, end jeg har, så altså, tænk over det. Hvis I skal flyve i en over 5 timer, så vil jeg måske anbefale at give det lidt ekstra betænkningstid. Og der er selvfølgelig fordele og ulemper ved at flyve om morgenen og om aftenen. Altså her om morgenen, man skal ubehjælpeligt tidligt op, fordi man skal jo ud og levere bagage, hvis man har det med, og man skal have sikkerhedstjek, og man skal boarde og sådan. Altså i morgen, der skal jeg hjemme fra 4:45. Og det er også derfor, jeg har stået tidligt op i dag, fordi så håber jeg er måske lidt naiv, at jeg kan falde i søvn klokken 10. Det tror jeg ikke, jeg har gjort siden jeg gik i 6. måske. Ej, det er løgn, men det er mange år siden, jeg har sovet klokken 10. Så det bliver spændende at se, hvornår jeg faktisk falder i søvn, fordi altså, jeg håber, det bliver relativt tidligt, så jeg kan komme op og være frisk, når jeg kommer til Edinburgh. Men der er så den store fordel, at vi allerede lander klokken 8 i Edinburgh, så vi burde være der, hvor vi skal bo. På et Airbnb, som jeg fortalte om. Der burde vi senest være klokken 9, så vi har egentlig en hel dag i Edinburgh, når vi kommer, fordi vi kommer der, så vi er der før, end vi nok ellers har stået op, hvis vi var kommet dagen før. Så vi har planer for i morgen hele dagen, eller vi skal i Zoologisk Have, der har de pandaer, det har jeg aldrig nogensinde set før, så det bliver mega spændende, tror jeg. Og så tror jeg, vi skal spise nogle bagte kartofler. Så det er vilde planer, må man sige. Pandaer og bagte kartofler. Jeg har også været om aftenen før, der tog vi til Berlin. Om aftenen, jeg tror vi landede i Berlin omkring klokken 10. I den mindste lufthavn, jeg nogensinde har været i, det er ikke Tegel. Det var en eller anden lille bitte lufthavn, hvor jeg blev tilbageholdt på vejen hjem. Det var ikke en stor succes. Der synes jeg, en af de store fordele er, at vi fløj i december, så der er det også mørkt. Det vil ikke være det samme nu, men hvis du flyver om vinteren om aftenen, så får du både lov til at se København med lysene fra oven, og du får lov til at se den anden by, du lander i fra oven med lys. Og det er så smukt. Jeg synes næsten, det er det værd at købe en aftenbillet, i hvert fald bare en enkelt gang for det, fordi altså, man har ikke rigtig mulighed for at opleve Københavns lys på den måde. Andre gange, synes jeg, altså det skulle være, hvis man har en privat helikopter, og hvis man har det, forstår jeg ikke helt, hvorfor man ser med på den her spareblok. Man er selvfølgelig meget velkommen. Man er også meget velkommen til at låne mig sin private helikopter.
Jeg har godt nok ikke engang bilkørekort, så det kan godt være, at man både skal frygte for mit liv og for helikopterens tilstand, når man får den tilbage. Men det var sejt nok at have en privat helikopter. Nu er jeg kommet ud af en tangent. Nu stopper jeg med at tale om helikopter, tror jeg. Nå, men morgenfly og aftenfly, det er det gode, hvis man vil spare. Derudover så kan jeg virkelig anbefale at overveje, om det er nødvendigt at have en kuffert med. Fordi altså ofte, der kan man egentlig godt klare det med håndbagage. Fordi man må have ret meget med. Man må have en lille kuffert med, eller en rimelig stor sportstaske. Og altså, jeg har pakket sådan 10 dage i en sportstaske, hvor jeg også havde plads til shopping. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg klammer ikke skifter særlig meget tøj. Det kan godt være, at folk tænker på, at det er lidt ulækre for Amager. Det skal jeg ikke kunne sige. Altså, hvis de gør, så håber jeg lidt, de havde sagt det til mig. Så jeg ikke sidder og giver rådet videre. Men i hvert fald, der kan være meget mere, end man tror, en sportstaske. Igen, det kommer an på en størrelse. Altså, jeg kan have tøj til væsentligt flere dage i en sportstaske, end min kæreste kan, fordi hans tøj, det fylder 3 hektar per jeans. Nej, det gør det ikke, men det fylder meget mere, end mit gør. Og når man er en pige, så kan jeg anbefale ikke at tage jeans med, når man skal på sommerferie, men når man virkelig elsker jeans, tage kjoler og gamasjer. Det kan virkelig folde en småt sammen. Og så altså, ellers så sørg for at pakke rigtig let, fordi man kommer til at shoppe, når man er afsted. Og det skal man også have mulighed for at gøre. Så tag det nødvendige med, og så sats på at købe lidt derhen. Det ved jeg godt, det er et dårligt råd på en spareblok, men altså, hvem shopper ikke bare en lille smule, når de er på ferie? Så altså, så tænk på det, at det måske ikke er nødvendigt med stor bagage. Og hvis du skal have stor bagage, så bestil den i forvejen, fordi det er meget dyrere, når du kommer ud i lufthavnen, og så sådan lige pludselig opdager, nej, ups, jeg havde ikke kun håndbagage. Så bliver det en del dyrere, end hvis du havde tjekket din bagage ind i forvejen på nettet. Yes, så har jeg et lidt anderledes råd. Det er, at hvis du skal på Interrail, så drop Interrail-kort. Ej, det kommer meget an på hvilket land, men jeg skal jo personligt 5 uger rundt i United Kingdom, og ruten lyder som følger, at vi starter i Edinburgh, så tager vi til Cairngorms Nationalpark. Jeg skal lige beklage, hvis der er et eller andet på klingende skotsk, jeg udtaler som en meget, meget, meget slem dansker. Jeg er meget træt. Og jeg er meget lidt skotte. Faktisk vil jeg nok sige cirka 0% skotsk. Cirka. Så det lyder nok ikke så korrekt, det jeg siger, men vi skal op til den store nationalpark i midten af Skotland og vandre. Så skal vi til Dufftown og drikke noget whisky. Videre til Glasgow. Så skal vi til Isle of Mull, en lille ø, hvor vi skal se hvaler og bo sammen med odder, og det bliver helt skønt. Så skal vi til, lad mig lige tænke, så skal vi til Manchester, så til Liverpool, og så til Cardiff, så til Oxford, så til Portsmouth, og så til London. Altså, vi skal rigtig mange steder hen, og det var sådan, vi havde overvejet at gøre turen kortere, for så at kunne tage et Interrail-bevis med DSB. Sådan et, hvor man bare rejser rundt i et land, fordi det bliver i UK betegnet som. Men vi fandt ud af, at reglerne de var ret stramme faktisk, og det er ikke no offense til DSB, man vil meget gerne lave stramme regler, det er jeg sikker på, at der er en god grund. Men altså, vi vil ikke have særlig stor frihed med det, vi vil kun kunne rejse 8 dage i alt, og for eksempel mellem Liverpool og Manchester, det vil gælde for en hel rejsedag, selvom rejsen kun tager 45 minutter. Så vi vil ikke kunne nå at få set særlig mange steder, og derudover så virkede det som det var lidt fastlåste ruter og afgangstider og sådan noget. Så vi undersøgte, hvad koster togbilletterne egentlig i UK, og vi fandt ud af, at hvis vi købte sådan et, der hedder 2-for-1 railcard, og så tog sådan nogle lidt billige afgange, så kunne vi sådan set få togafgange mellem alle de byer, jeg lige har nævnt, det vil sige 8-9 byer, for omkring 1.100 per person, og det er faktisk billigere end Interrail-card. Så det kan jeg virkelig anbefale, fordi det giver jo noget mere frihed, og man kan besøge en del flere byer. Og så er togdrift rigtig billigt i UK, og de har ret mange forskellige slags rabatkort, så altså undersøg, om Interrail-kortet overhovedet kan betale sig. Det kan det ikke i UK, men hvis man skal rejse rundt i hele Europa, så tror jeg stadig i høj grad, det kan betale sig. Det er kun, hvis det er et enkelt land, I skal rejse rundt i. Ja, og som sagt, 2-for-1 railcard i UK kan virkelig anbefales. Der er store rabatter indhent. Hvis I skal have det, skal I medbringe nogle billeder i passtørrelse. Dem kan man få lavet billigt på nettet, ligesom jeg har gjort. Nu blamerer jeg lige mig selv. Man kan få lavet sådan nogle her. De er ikke særlig pæne mine. Men der går du bare ind og
på en hjemmeside, jeg lige kommer til at skrive i kommentarerne, for jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder. Og så skærer den billederne i passtørrelse for dig. Og så kan du printe dem ud på fotopapir, det havde jeg ikke lige selv. Eller en printer. Så jeg fik dem printet ud sådan et sted online, hvor man kunne få en masse billeder gratis, hvis man betalte fragt. Yes. Så vil jeg sige, at man kan overveje, så hvis man virkelig skal spare, så lad være med at tage sådan noget som London. For London, det er rigtig dyrt i transport. Der bruger man det, der hedder et Oystercard, og der kommer man hurtigt til at bruge 7 pund om dagen på transport, og det er en del, hvis man er på spareferie. Når det så er sagt, er London en sindssygt fed by, som alle bør besøge på et eller andet tidspunkt, men det er ikke en billig by at transportere sig rundt i. Sådan noget som, det er så ikke UK, men noget som Dublin, den er rigtig god, hvis man gerne vil rundt billigt, fordi der kan man virkelig, virkelig tage hele byen til fods, og det er overhovedet ikke svært at tage den til fods. Den er nem at finde rundt i, og den er rigtig hyggelig. Så altså, overvej at vælge små byer, der kan tages til fods, hvis du gerne vil spare. Når det så er sagt, er der rigtig mange steder, der har meget billige rabatkort til busser og sådan noget. Altså busser er som hovedregel altid billigere end metro og tog og taxaer, selvfølgelig. Hvad har jeg ellers skrevet? Jo, så er der en del steder igennem både udlejninger, men også faktisk ret ofte igennem de her Airbnb-værter, hvor man kan låne en cykel. Og de her Airbnb-værter, der er det tit ganske gratis. Så altså, hvis du er mod på det, så cykel rundt, i stedet for at tage metroen. Personligt vil jeg nok hellere skyde en hest, i stedet for at cykle rundt i London. Nej, jeg har virkelig heller ikke lyst til at skyde en hest. Jeg har ingen idé om, hvorfor jeg sagde, men jeg får understreget, at jeg virkelig ikke har lyst til at cykle rundt i London. Der er meget tæt trafik og rimelig meget os og sådan noget, og det ved jeg ikke. Jeg vil ikke være tryg ved at cykle rundt i en så trafikeret by, og jeg cykler altså rundt i København hver dag, så det er ikke fordi, jeg er en kylling overhovedet. Men hvis andre er mere modige end mig, så kan man virkelig overveje det også, fordi det er en fed måde at se byer på, kunne jeg forestille mig. Ellers tror jeg ikke, jeg har de store råd omkring transport. Ikke andet end, altså, lad være med at tænke alt for meget over, om I bruger mange penge på transport, fordi det kommer man til. Altså, det er en af de store udgiftsposter, og det er en af dem, der nok er sværest at skære virkelig meget ned på, fordi det er lidt stenet bare, måske slet ikke bevæge sig væk fra der, hvor man bor hele ferien, fordi man skal spare. Men altså, prøv at se, om I kan gå til nogle af stederne, i stedet for altid at tage sporvognen, eller toget, eller noget. Jeg har ingen idé, om det giver nogen mening, det jeg siger. Det beklager jeg virkelig meget. Jeg er meget lidt vant til at stå tidligt op. Senere på dagen kommer der en video om gode apps til ens ferie, der ligner jeg forhåbentlig bare lidt mindre udskidt æblegrød. Det ser jeg frem til at gøre. Og så håber jeg, at folk får en rigtig god ferie, hvis de skal afsted på dem. Hej hej.